alle sammen, og velkommen til denne video. Og i dag er jeg hjemme hos Huxi igen. Hej. Vi skal lave lidt sjov, og sådan lidt til YouTube, og sådan. Ja. De er sygt gode. Ej, det var bare lidt for at drille her. Men det må man ikke. Er I klar til at lige se mig lave en næl på Andreas? Spred benene. Okay. Sej! Nej! Man må godt spille fodbold herinde. Og mig. Hej, Andreas. Hej. Huxi, lad være. Du vækker det på kamera, ikke? Skal vi ikke spille lidt PlayStation nu? Nej. Jo. Prøv at se det her æble. Det spiser jeg ikke. Sådan. Au, lad være. Au, lad være. Nej. Du slår benene næste gang. Nu er der ikke en æble. Jeg går forbi. Nej. Børnene har fået cola. Ja. Tror jeg ikke. Skal vi ikke spille? Mor har en cola. Andreas vil gerne have det. Har du en Faxe? Au, så se, jeg kan godt jonglere med den her, hvis du bare gider at lade være. Du skal lige holde kameraet, så de kan se, at jeg rent faktisk kan jonglere. Oh my god. Kom med den her. Den er jo flad. Prøv at se, dreng og pige. Den er mega flad. Okay, nu er det min tur til at lige prøve. Nej. Jeg holder den. Nej, jeg prøver med den her. Du skal ikke prøve med anden bold. Den er mega flad. Der er der jord på. Det skal vi ikke. Der er jord på, for helvede. Og hvad så? Skal mig og Andreas lige matche hinanden? Skal vi det? Jo. Andreas, hold den lige, hold den her vej mod tv'et. Okay, jeg må ikke lige se. Vi ligner hinanden. Pikachu. Bro, det er Sonic. Nå ja. Sonic. Og hvem er du? Spider-Man. Er du okay? Hej, drenge. Hej.